Hej, mit navn er Jibril, og vi snakker udstyr. I dag skal vi snakke om den retningbestemte mikrofon, Deity S-Mic 2. Videobranchen er fyldt med udstyr. Der kommer hele tiden nye ting, som vi gerne vil købe hele tiden. I denne trepartsserie så snakker jeg om 3 ting, som man burde investere i. Og valgt rigtigt kan de 3 ting godt holde i ret lang tid. Den første det er en mikrofon, så er der en stativ, og så er der en skærm. I dag der snakker vi om mikrofoner. Deity Microphones er en forholdsvis ny spiller af lydmusik. Deres vision er at lave højkvalitets mikrofoner til en rimelig pris. Deres første retningbestemte mikrofon, Deity S-Mic, har levet et godt stykke tid, men under Aperture-mærket, et velkendt mærke, der laver lys til videoindustrien. Deity Microphones er nu deres eget firma, de startede med at lave deres nye og forbedrede retningbestemte mikrofon, Deity S-Mic 2. De startede med at lancere deres virksomhed med denne mikrofon. Den har den mere professionelle etiket i forhold til specifikationer, og jeg vil sige, at det er en skarp konkurrent til industristandarden MKH416, Sennheisers MKH416. Og Sennheiser MKH416 er mere end dobbelt så dyr som S-Mic 2. I forhold til brugen af mikrofonen kan man være lidt utraditionelt bruge mikrofonen til forskellige situationer. En retningbestemt mikrofon bliver oftest brugt som boom-mikrofon, men man behøver ikke nødvendigvis kun at bruge mikrofonen som boom-mikrofon. Man kan sætte den på et kamera, bare lige sørge for, at dit kamera outputter 48 volt, ellers får du altså ikke noget lyd igennem. Eller man kan være lidt mere utraditionelt og sætte den og bruge den som en podcast-mikrofon. Jeg bruger den fx til min egen podcast, hvor jeg får en rigtig god lyd ud af den. Bare lige husk på at sætte popfilter på, eller en skumhætter på. I Danmark kan du købe mikrofonstykker. De har en afdeling i København og i Aarhus. Og der får du location kittet. Og i location kittet, der har de en selve mikrofon i en hardcase, en skumhætter og en mikrofonholder. Og ved siden af, der får du en Ryco-holder og en død kat. Den her dejlige pelsede død kat, vil jeg næsten kalde den. Alt det får du kun for 3.000 kroner i moms. Mikrofonen har et lækkert design, hvor den ligner den her vanddråbe på. Det er også noget, de fører videre til nogle af deres andre produkter. Så er den lavet i messing, hvilket gør, at den har noget vægt i sig. Faktisk så er den tungere end mange andre retningbestemte mikrofoner. Men det gør ikke noget, fordi det ligner, og det føles kvalitet. Jeg tror rent faktisk, at en Tango kører over den, uden at der skete noget med den. Jeg ved i hvert fald, at der er nogen, der har prøvet at putte den uden i vand eller under bruseren, mens de har snakket til den. Og efter den er tørret op, så er den stadig virkelig. Mikrofoner har en lang periode udviklet sig. Der har ikke været en ny teknologi i forhold til, hvordan man laver en mikrofon. Men Deity Microphones har været at ændre det et produkt ad gangen. Tag f.eks. deres nye D3 og D3 Pro on-camera mikrofoner. De har en mikroprocessor bygget ind i dem, der gør det muligt at bruge dem med kamera, tablets, computer og for den sags skyld og din telefon. De finder nemlig selv ud af, hvad de sidder på og konverter den pind, der nu skal være hvor, for at der kommer lyd igennem. Herpå skal du ikke bruge en adapter eller noget andet. Der kan du rent faktisk bare optage direkte på din telefon ved at sætte mikrofonen på der. Industristandarden for en god retningbestemt mikrofon har længe været og er nok stadig Sennheiser MKH416. Men med den pris og kvalitet, som Deity bringer, kan det måske ændre sig. Jeg er i hvert fald glad for, hvad Deity bringer i forhold til deres retningbestemte mikrofoner. Hvad tror du? Lad mig vide det i kommentarfeltet for neden. Og hvis du skulle undre dig over det, så er hele den her episode rent faktisk filmet med mikrofonen. Den står lige her. Tak for at du var med, og husk lige at give den video et like, og abonner på kanalen, hvis du gerne vil have flere snakke omkring udstyr. Vi snakkes.